Vi har om trigonometri, og jeg vil gerne starte med at definere kosinus og sinus ved hjælp af enhedscirklen, som er en cirkel, der har en radius på 1. Og jeg tegner en lige. Yes. Og her der har vi så op ad y-aksen, der har vi sinus, og hen ad x-aksen, der har vi kosinus. Vi kan så finde sinus og kosinus ved hjælp, eller hvis vi har en vinkel. Hvis vi nu lader som om vi har en vinkel, der hedder 40, kan man se det her. Så kan vi aflæse sinus ved at, her hvor den rammer cirklen, ved at gå ud på y-aksen, og aflæse kosinus ved at gå ned på x-aksen. Og ja, den her cirka 0,7, og den her cirka 0,64. Ja. Så skal det så lige siges, at ved sinus, der kan den her værdi 0,64, den kan have to værdier i det, at der også godt kan ligge en grad herover, som så vil hedde de 40 grader, der ligger her, minus de 180, som er hele en halvdel af en cirkel, ikke også? Ja, det vil så blive til 140 grader her, og den vil så altså have den samme sinusværdi som de 40 grader, som ligger herover. Og jeg vil nu så komme ind og så bevise kosinusreduktionen. Nu skriver jeg lige den ene op her, hvis vi har en vinkel C. Sådan der. Den her den kan også omformes, hvis nu man vil tage det i forhold til siderne B eller siderne A. Og den vil jeg også lige skrive op. Og det her, det er altså kosinusreduktionerne. Jeg har dem alle tre stående her, for hvis nu man vil finde siden C, så er det vinkel C, som indgår her. Og det samme med siden A, så er det vinkel A, der indgår, og siden B, så er det vinkel B, der indgår. Men nu vil jeg prøve at bevise den, og jeg tager udgangspunkt i siden C og vinkel C her. Så jeg starter med at tegne en trekant her. Det her, det er bare en vilkårlig trekant. Vi kalder det A, B og C. Her fra A, der tegner jeg en højde ned på siden. Lille A. Den kalder jeg så højden til A. Det er selvfølgelig en ret vinkel her nu. For at gøre det nemmere, når jeg skal bevise, så kalder jeg den her side x, og den her side, den må så hedde A minus x. Til at starte med, så bruger jeg Pythagoras på trekanten her. Og det kan jeg, fordi at den er ret vinklet. Så jeg starter med at sige den ene side. Det er jo så A minus x i enden plus, det vil så hedde højden til A i enden, som er lig med C i enden. Her der vil jeg så gerne have ophævet parenteserne. Den kommer til at hedde A i enden plus x i enden minus det dobbelte produkt, som vil være 2ax plus højden til A i enden, som igen er lige med C i enden. Her der vil jeg gerne have højden i enden væk, da jeg kan se, at det ikke indgår i kosinusreduktionen heroppe, så jeg laver en lille mellemregning. Jeg tager Pythagoras på trekanten herover til højre. Den hedder så x i enden plus højden til A i enden, som er lige B i enden. Der vil jeg gerne have et udtryk i forhold til h, så jeg isolerer højden til A. Så højden til A i enden er lige B i enden minus x i enden. Det indsætter jeg så i min linje herover. Og så højden til A i enden, det var så B i enden minus x i enden. Sådan der. Jeg kan altså forkorte den ved at se, at de to x i enden går ud med hinanden.
cosinus til vinkel C her. Og vi ved, at cosinus til vinkel C, og cosinus det er den højstliggende divideret med hypotenuse. Så vi siger x divideret med b. Det kan altså omforme sig for isoleret x. Så vil jeg stå x er lige med cosinus c gange b. Det indsætter jeg en ligning herover. Så vil det komme til at stå a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange med b. Så jeg fik derovre gange cosinus til c, og det er lige med c i anden. Og det er lige præcis cosinusrelationen, som jeg står med heroppe. Okay. Jeg vil så gerne lave et beregningseksempel med cosinusrelationen. Starte med at tegne en trekant, som er en vilkårlig trekant, som jeg navngiver A, B og C, hvor jeg har siden lille b er 3 og siden c er 5, og jeg har en vinkel på 63 grader. Og til at starte med vil jeg så gerne finde siden A, og det gør jeg ved den her formel, som hedder A i anden er lige med B i anden plus C i anden minus 2bc gange cosinus til vinkel A. Og så indsætter jeg bare mine tal. Ja, og så her får jeg så, at A i anden er lige med 20,4. Og fordi det er i anden, så bliver det til at tage kvadratroden af den. Og kvadratroden af 20,4 er lige med 4,5. Og det skriver jeg lige på min figur herover, at lille a er 4,5. Og så hvis jeg vil finde nogle andre ting i min trekant, så vil jeg gerne finde de 2 andre vinkler, og jeg kan så finde vinkel B. Jeg vil skrive lige det her ud. Og der er plads til det hele. Og jeg kan så finde vinkel B. Så vi skriver her cosinus til B er lige med A i anden plus C i anden minus B i anden divideret med 2AC. Det er faktisk den samme form, som jeg brugte før, hvor jeg bare har isoleret og så fået det til at se sådan her ud, i stedet for at jeg så kan finde en vinkel i stedet for. Og så finder jeg cosinus til B, og så kan jeg tage cosinus i minus første. Så jeg starter bare, og så sætter jeg ind igen. Og mit A i anden, som jeg fandt før, var 4,5 i anden, plus C i anden, som var 5 i anden, minus 3 i anden. Og det dividerer jeg med 2 gange A, som var 4,5, gange med C, som var 5. Ja. Og det får jeg så til at være cosinus til B er lige med 0,81, og det tager jeg så i minus første. Og det giver så 36,3 grader. Og så for at finde den sidste vinkel i trekanten, vinkel C, så ved jeg jo, at der er en trekant, der er 180 grader. Så siger jeg 180 minus, en parentes, 63 plus 36,3, og det giver 80,7. Så har jeg ved cosinus fundet alle tingene i trekant.